Hej igen. Nu vil jeg så vise jer det, der hedder en Elmsley Count og et Ascanio-spil. Jeg er blevet meget, meget, meget bedre siden sidst. Nu vil jeg lige vise, hvordan det ser ud. En Elmsley Count har jeg lagt tutorial ind på før. Jeg har ikke gjort med Ascanio-spil, men nu kommer jeg lige Elmsley Count først. Du har et kort her, du skal skjule. Og det ser sådan her ud. Så det ser ud, som om du har fire kort. Face down. Dengang jeg lavede en tutorial den sidste gang, der var pisse dårligt, der sad sådan her. Så man bare se, jeg gør sådan her. Det synes jeg blev meget, meget, meget bedre. Sådan der. Okay, nu kommer hvordan du gør. Du kan også skjule flere kort. Du kan for eksempel gøre det med to. Tag lige en mere. Her. Du holder kortene sådan her. Det gør jeg. Hvis du er højre hånd, så holder du den i venstre hånd her i starten. Du holder den her i venstre hånd. Og så kan du tage den her. Du holder med de to fingre i højre hånd, tommelfingeren her, og kan tage den ind her og ligge. Sådan her. Sådan her. Så holder du den sådan her, så tager du det øverste kort fra. Så du har et kort i din hånd nu. Så tager du her tommelfingeren og tager de to kort her som et kort. Der er to kort her. Eller der er faktisk tre kort, fordi jeg skjulte to den her gang. Så starter med at tage et af. Så tager du de tre her som en. Tag den ud her. Imens du tager den over i den anden hånd, så tager du det her kort tilbage igen. Det er lidt svært at vise her. Du kommer med det kort ind her. Så tager du det her kort tilbage igen. Og så viser du det samme kort flere gange. Så du kommer til at tage et kort af. Her er tre kort. Tag det her kort tilbage. Når du tager det kort tilbage, det er dumt, hvis du gør det sådan her. Og så du gør det hele herude. Hele heroppe for eksempel. Så du kan se, at du tager det tilbage. Så du gør sådan her. Får den her bunke sådan nogenlunde ind over. Og så tager du det tilbage, så de ikke kan se, at du tager det tilbage. Det var det, jeg var dårlig med den gang, der sad jeg sådan her. Og så gjorde jeg sådan her, så du kan se hernede, at jeg tager det tilbage. Det er dårligt lavet af mig. Det er sgu kede. Men det ser så sådan her ud. Du tager dem her som en. Du tager det her kort tilbage. Så du har de kort herunder. De tre kort. Og så tager du bare den sidste og den næste. Du skal altså ligge sådan her. Du, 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 du. Det var Elmsley Count. Nu kommer Ascanio Sprint. Rundt. Ja. To sekunder. Sådan her. Du har kortene sådan her. To kort i bunden. Jeg prøver lige at prøve det. Ja. To kort i bunden, to kort på toppen, og de kort, du skjuler i midten. Tror jeg på det. Ja, ja. Sådan her. Og det ser så sådan her ud. Sådan der. Hvor de altså ligger her. Og ja, der er også lige en anden ting, jeg kan vise bagefter, man kan. Det ser så sådan her ud. Du holder dem sådan her. Langefingeren og tommelfingeren. Du tager den her. Og den kan du få ind her. Så tager du tommelfingeren, det øverste kort af. Pegefingeren, det bagerste kort af herover. Og så tager du ringefingeren hen på det her kort herhen. Og kører den ud. Så du så har fire kort nu. Så det er tommelfingeren, pegefingeren bagved og ringefingeren helt bagved. Sådan der. Hvor du så automatisk har tre kort her. Nemt nok. Så øver jeg lidt på det. Og så er der også den her, hvor du kan komme sådan her. Du kan tage, det ser sådan her ud. Det vil tage lige de to kort herfra. Sådan her, ligesom Elmsley kom. Så vil du tage et kort af, og så vil du gøre sådan her. Det er bare ikke så godt, så det ser sådan her ud. Sådan her. Det ser sådan her ud. Du holder dem i samme måde som Ascanio-spil. Tag et kort af.
tager hernede i hjørnet, skubber de to her fremad som et. Pas på, når du lægger den, og så de to kort her. Du, så de to her, skubber du her med ringefingeren er det faktisk. Og tommelfingeren. Tag den der, og der. Det er lige sådan tre ting, man kan. Det var det. See you next time.